Hvad så, boys and girls? Velkommen til den her video i dag her. Glenn med, jeg har også Reza med, og i dag er vi på en legeplads. Mener du lidt, eller mener du meget? Det er meget. Ja, vi er på en legeplads, og vi skal bare fucking hygge os. Au! Hvad har du at sige til dit forsvar, Glenn? Ja, om du er. Og jeg skal prøve en knallert her. Glæden væk at komme gennem det her hul. Rejse, kom gennem hul. Du skal komme gennem her. Du skal gå gennem der. Wow. Hey, det er farlig. Fuck, han er mærkelig ham der. Kom, er I med til tæk, eller hvad? Glenn her! Ja, Reza her. Man må kun være en, man må ikke gå ud på jordet. Sådan. Hva? Ja. Nej. Det er ikke så dejligt. Mm-mm. Det kommer! Ej, jeg går sgu da bare her. Hvad fanden? Kom så! Woo! Jeg er ikke vild. Hvad synes du så nu? Reza, du har. Vent. Ja, det gør vi. Det var bare en lille video. Jeg tror, vi laver en video lidt senere igen, fordi jeg er ikke så meget strøm. Så ja, tak fordi I så med.